Nu kan vi få gratis uddannelse og alt muligt, hvis vi tager til Danmark og tager en uddannelse. Jeg kommer helt til at tænke på Minik Dam, som er i Kina for 3 år i streg for at lære kinesisk. Han kan ikke få studiestøtte, fordi han kan lære kinesisk i Danmark ifølge folk, men du kan ikke lære kinesisk ordentligt andre steder end i Kina, hvis du ikke taler det en smule, fordi det er fucking kinesisk. Vi fjorden op Men uddannelsesmæssigt, jamen der er mange, der ligesom tager af mode, eller tager sådan den der, og så siger, nu vil jeg til et eller andet, helt andet sted. Der synes jeg, han er skide inspirerende. Ja. Men der er mange, der har oplevet samme problem, det der med, får de så støtte, når de skal. Altså der er mange historier, som man sådan set tit ser i medierne, og så har de måske, fordi det kommer i medierne, så men så kan du gøre det alligevel. Men det der med, at der er den der naturlige begrænsning i uddannelsessystemet også, men det er selvfølgelig også fordi, at man kan få det gratis, og der er jo de der økonomiske ting, at uddannelse koster, og det er sådan en helt anden ting ved grund til, at vi har sådan nogle store, vores store økonomiske udfordringer nu også, det er, at der er så mange flere, der uddanner sig end før, rent faktisk. Altså det, der sker lige nu, der er mange flere, der tager sig en uddannelse, og det er det, man opfordrer til. Men det koster penge. Det koster skide mange penge at betale uddannelsesstøtte og sørge for kollegaer og rejser, praktikophold og rejser fra den ene by til den anden til at tage uddannelse. Det er rigtig dyrt for et samfund. Det er en rigtig dyr investering at sende folk på uddannelse, men det er jo det, som man gerne vil. Så det er en del af vores problem. Men det er en del af vores økonomiske problematik lige nu, det er, at der bliver brugt så mange penge på uddannelse. Det er måske også en af de ting, der mangler i den der kurve, det er, hvor meget uddannelse får vi ud af det, og hvor meget... Ja. Men hvad vil du helst investere i, bygder eller uddannelse? Altså. Jeg tænker bare på, at det er jo bare sådan nogle komplekser eller dilemmaer, der er nogle ting, der også gør... Men altså det er igen det med, altså hvis du ikke har taget en uddannelse for eksempel og arbejder og sådan noget, så vil du nok have haft en meget lavere løn, hvor hvor landets skatteindtægter vil være meget lavere, end hvis du har en høj løn. Nej, men jeg siger ikke, at man ikke skal uddanne folk. Jeg siger bare lige nu, sådan som vi... Altså det er nogle af de problemer, som jo bliver skabt, og det er bare ikke sjovt, men det er jo bare sådan... Sådan er det jo også at investere i sådan nogle ting. Og det er derfor, vi bliver nødt til at prioritere vores penge i landet lige nu. Det er fordi, at vi bruger... Jeg kan ikke huske rigtig mange procent på uddannelse. 20%. Og det er noget af det, som gør, at vi også bliver nødt til at prioritere på andre ting, fordi det er en satsning. Altså, det er en økonomisk investering, man virkelig gør. Og der er flere og flere, der tager en uddannelse.